Nu er der kun 7 dage til valget til Inatsisartut, og nu skal vi fortsætte vores valgdebatter omkring bestemte overskrifter, og derfor har vi taget alle partierne, og overskriften for i dag er velfærd, og derunder har vi nogle underoverskrifter, der hedder socialområdet, sundhedsområdet og folkeskoleområdet. Vi har udsendelse til kl. 21, og god fornøjelse. Til at i gang starte debatten omkring velfærd, så vil vi give partierne mulighed til at præsentere deres mærkesager. Og vi har denne rækkefølge, og vi starter med Nivi Iframsen. Minutten starter. Værsgo. Tak. For at gøre livet attraktivt i Grønland, er det centralt, at vi arbejder på at gøre det rette rammer, og for at gøre rammerne og trivslen bedre, så har vi brug for nogle rette aftaler. Vi står klar fra IA for at fortsætte samarbejdet og løfte samfundet. Uddannelse og opvækst hænger sammen, og vi skal fortsætte med at arbejde med børnene, så det får en god opvækst. Vi skal ud fra de erhvervsmuligheder, der er, så skal vi tilrettelægge Grønland. Det er afgørende, at vi har en god sundhedsvæsen, så vi kan føle sig trygge. Og en af vores politiske pligt, det er, at enkelte borgere kan få den gode service fra sundhedsvæsenet. Hvis jeg tak til Nive fra IA, Jesvane fra Siumut, værsgo. Man skal ikke være i tvivl om, at velfærd følger meget i vores hverdag, selvom vi er alle sammen enige om, at det skal gå i den rigtige retning, men hvordan vi gør det kan være svært. Men i forhold til velfærd, så synes vi, at vi skal arbejde helt ned fra folkeskolen, også derefter fokusere på unge, fordi det er vores fremtid, og derefter så skal vi også inden for velfærd også kigge på, og ikke lade være med, at vi ikke kan undvære sundhedsområdet, og her er det afgørende, at man kan gå på arbejde og føle sig sundt, og det er en af de ting, som vi skal arbejde på, så det enkelte kan have en god velfærd, ikke fordi velfærd kommer af sig selv, men det er noget, som vi alle som skal skabe. Pille Poprea Nelerak, værsgo, 1 minut. Værsgo. Tak. Kære seere, velkommen. Velfærd kan forstås på mange forskellige måder, men uanset om der er tale om sundhedsvæsenet, eller socialområdet, eller folkeskolen, så har vi behov for, at vi har en robust beslutning. Vi kan jo ikke fortsætte med gentagede fejltagelser, og det vi fra partiet Nelerak givet forslag om, at vi kommer med 72 personer om at gøre noget ved det inden for sundhedsvæsen og tandpleje for alle dele i samfundet, og børn og voksne. Så hvis vi skal have en god velfærd, så skal vi selvfølgelig gå i udgangspunkt hos det enkelte i Grønland. Aqallugiad Mesen, værsgo. Når der er tale om velfærd, så er det meget bredt emne. Deraf kan vi allerede se, at det er så bredt, at hvad er det for et velfærd, vi er ude efter? Vi har snakket om udfordringer i sundhedsvæsenet i rigtig mange år,
selvom man har en rigtig god retorik, så betyder det ikke, at man har nogle gode resultater. Men derfor har vi fra Atassut udarbejdet en plan om en skattereform, hvor vi giver midlerne tilbage til folket, hvor vi siger, at man skal betale på kun 30%, hvor 5% går til sundhedsvæsenet. Vi skal fokusere på den individer frem for byråkratiet. Hvorfor er det, at man har så skabt så stor ulighed fra det røde blok? Vi bliver nødt til at have danne vores grundlag i samarbejdet med unge. Anne Wang har demokraten. Værsgo, 1 minut. Tak. I den sluttende valgperiode har demokraterne givet over 100 forslag hos Inatsisartut, og i denne valgperiode stiller vi op med 25 kandidater, både genkendelige og nye, hvor vi vil give en bedre service hos de unge og de ældre i samfundet. Psykiske udfordringer, psykiske sygdomme skal anses som en fysisk sygdom. Handicappede skal være inddraget og være en del af udviklingen i samfundet. Det skal vi arbejde på. Så derfor god valg og sæt kryds på en af vores 25 kandidater hos demokraterne. Anne Wangenham, tak. Værsgo. Vi vil fra Qullaq skabe et samfund med tillid hos sig selv, som har en god velfærd og social og lighed inden for økonomi og erhverv. Samfund med højt uddannelse, som er tilpasset til deres hjem, til deres land, hvor man benytter det naturlige råvarer gennem fiskere og fanger og har en robust identitet og være globaliseret borgere. Aima Svensson, tak. Efter vi har givet partierne mulighed til at præsentere det, så skal vi gå nu over til den første sundhedsemne, og det er sundhedsområdet. Vi har ellers bedt om oplysninger fra Sundhedsdepartementet, men det har nægtet at give os informationer på grund af valget. Det er ærgerligt, fordi informationerne handler også om ikke bare almindelige sundhedsdata, men også personmangel. Men der er omkring 1500 sundhedspersonale i Grønland, og hvor at over 150 af dem kommer udefra, hvor der også er tolke og oversættere, som er en mangelvare, og 1300 personale i sundhedsområdet kan ikke løfte opgaven. Hvordan er det, vi skal indrette sundhedsområdet? Og det er derfor, at vi siger, at vi skal prioritere skatteområdet, og derved kan vi gøre noget ved sundhedsområdet. Og vi skal tage midlerne, der gives til sundhedsvæsenet, og refordele dem. Vi kan måske sænke dem til 25%, efter vi har fjernet fradraget, hvor vi siger, at fra 30% skal vi give 5% til sundhedsvæsenet, så vi kan give alle borgere til at give den rettighed til at gå til lægen. Og vi har alt for ofte mistet vores elskede i det seneste par år, og vi mister også nogle dygtige
personale inden for sundhedsområdet, og hvis vi alene kigger på den mangel, der er i sundhedsområdet, og den ligger på 800 millioner. Det er det, som det bliver præsenteret som bliver mangel inden for drift. Synes du, at der skal være mindre administration for at gøre sundhedsvæsenet bedre? Vi bliver nødt til at kigge på hele samfundets refordeling af midlerne, hvor vi kigger på personområdet og beskæftigelsesområdet, der er fradraget. Lad os kigge på alle betalingerne, og hvor vi også kigger på al den administration, der bruges til skattekort og alle mulige afgifter. Og inden vi kommer ind på afgifterne, så skal vi lige afslutte dig. Yes, du har markeret det. Uden tvivl kan vi se, at sundhedsvæsenet har det hårdt. Hvordan kan vi løse det så? Vi har forhøjet vores udgifter til sundhedsvæsenet på 600 millioner i løbet af få år. Hvordan kan det være, at vi får flere udgifter, men dårligere service? Og jeg synes, at vi fra Siumut bliver nødt til at den nye muligheder og metoder inden for sundhedsvæsenet. Og hvis vi bare kunne fjerne 100 millioner ud fra det 1,7 milliarder, så kan vi måske gøre det attraktivt at uddanne sig så som en læge. Er det attraktivt, at vi tilkalder arbejdskraft af læger. Hvis det ikke har været mulighed at få kunne tilkalde læger, så var det gået galt. Og jeg nævnte også, at der er nogle tolke, der er mange som en mangelvare. Det burde ikke være et problem med tolke, fordi alle kan snakke engelsk nu, og vi har brug for nogle tolke, der kunne oversætte fra engelsk til dansk. Og vi skal prioritere vores grønlandske sprog. Og hvis vi ansætter en læge ude fra borgere, kan ikke skal kunne gå til lægen med deres egen sprog. Men det er ikke fordi, vi mangler tolke. Vi mangler tolke. Jamen, det er lige så nemt at oversætte fra dansk til grønlandsk, som fra engelsk til grønlandsk. Det burde ikke være en udfordring med sproget, fordi vi vil gerne hjælpe folkene. Bare alene sprogbarrierer kan vi ikke. Det skal ikke være en forhindring til at løse vores problemer. Det synes vi fra Atassut Inuit Ataqatigiit. Værsgo. Vi kan løse det på flere måder. Den her lægemangel, man kan benytte telekommunikation, fjern lægebesøg. Det er noget, vi skal udvikle, og det er noget, vi skal fokusere på inden for uddannelse. Det skal vi komme tilbage til, men på det seneste tid, i forhold til sundhedsforliget, som næsten, eller alle partier, som aftalte, hvis vi brugte den prioritering, hvad er det for nogle opgaver? Bare som et eksempel, så har vi nogle planer inden for kræftsygdommen, og hvor man vil prøve at forkorte ventelisterne. Du nævnte, at kræft, og man har gjort det muligt at kunne behandle kræft, men vi mangler nogle personale. Hvis vi ikke har nogen læger, hvordan kan vi så hjælpe folk, der har det hårdt, eller der har kræftsygdommen? Men vi skal løfte det, vi kan løfte i dag. Og registreringer, journaliseringer og den administration, der er, den skal være mindst som muligt,
Så på den måde kunne man bruge mere tid til varme hænder. Tak. Pelle Broberg, Nadarok, du sagde til at starte med, at der skal læger ud i alle 72 bygder. Hvordan? Det er meget nemt. Hvis vi kunne godkende over 1000 læger, altså, så kan vi også godkende læger fra Indien, men så bliver sproget igen en forhindring. De kan ikke tage til læge, der bliver snakket oven i hinanden. Og så har vi igen brug for tolke og oversættere. Hvis du kigger på, jeg bor i Sisimiut lige nu, der er filippinere, som er blevet indkaldt, som nu laver service i butikkerne på grønlandsk. Hvis man kigger på servicen, så er jeg helt sikker på, at i løbet af 2 måneder, uanset om det måske ikke lyder så godt, så kan de sagtens begynde at snakke grønlandsk. Så den måde, som vi har arbejdet på nu, som sagde også, at vi kan ikke blive ved med at køre, som det gør nu. Vi har behov for, at der er så mange unge lige nu, som har lært engelsk via YouTube. Og så er der også nogen, der gerne vil tage til læge og snakke grønlandsk, og der behøver man måske ikke nødvendigvis tage et tolk. Men vi er nødt til at stille krav til folk, der kommer her til landet. Lige nu stiller vi ikke nogen krav, men det er meget vigtigt at understrege, når man kigger på de her 72 bygder. Det, at der ikke er læger der, hvor kommer det fra? Det kommer fra, at man vil spare penge. Og hvorfor har vi ikke mere penge til at blive sundere? Og når man tænker på sproget, hvis jeg knækker mit sprog, altså så har mit sprog jo ikke nogen identitet. Det taler ikke engelsk. Vores medborgere her i landet, de har brug for behandling, så hvis de kunne få behandling hurtigst muligt, og hvis der kunne være læger de her forskellige steder, så vil vi også alle sammen være sundere. Jeg tænker på dem, der tager til læge, altså som måske har ondt i livet på en eller anden måde, måske har nogle sjælesorger, men som nu ikke har mulighed for at tage til læge og snakke med en læge med eget sprog. Men Anna Wangenheim, du har været naalakkersuisoq for sundhed, og du siger også mange forskellige ting omkring sundhed og kommer med forslag i Inatsisartut. Hvad skal vi gøre? Hvad synes du om de forslag, der bliver stillet? Ja, jeg synes, vi mangler en erkendelse, fordi vi er nødt til at erkende, at i alt for mange år, så har vi manglet mulighed for at fastholde personale, eller personalefastholdelsespolitikker. Men for det første, så søger vi demokraterne både på den korte og længere sigt, hvor der er forskellige metoder, som vi har tænkt os at benytte. Der er vores personale, som arbejder rigtig hårdt lige nu. Hvis vi skal holde fast i dem, så er vi nødt til at se på deres løn- og arbejdsvilkår. Der er alt for stor forskel lige nu. De har lige erkendt i Danmark her sidste år, at der er så stor fokus lige nu på sundhedsområdet, og der er så stor fokus på sundhedsservice, at både lægerne og andre i sundhedsservicesektoren, der har de fået et kæmpe lønløft, og derfor er det blevet meget svært at konkurrere på i de nordiske lande. Skal vi så hæve lønningerne? Det er vi nødt til. Fordi hvis det skal være attraktivt at arbejde her, og hvis det også skal være attraktivt for hjemmehørende at arbejde her, så kan vi slet ikke komme udenom det faktum. Hvad tænker du så med hensyn? Altså nu snakker vi om at importere læger. Skal hjemmehørende have mulighed for at tage til læge på deres eget sprog? Hvad synes du? Jeg synes, at man er nødt til at se bredere og nyere på tingene. Vi har de her mobiler og andet AI, som er i fuld udvikling. Altså nu er vi nødt til at kunne gå på arbejde på sygehuset, uanset hvilket sprog vi bruger. Og derfor er det også, at når man tænker på, at der er nogen psykisk syge, som måske ikke har mulighed for at tage til sygehuset, der tænker vi lidt på i demokraterne, at hvis vi poster nogle flere penge i AI, så vil det være nærmest lige meget, hvilket sprog lægerne har, og hvilket sprog personalet har, men hvor man så kan give service til borgerne her i landet, uden at give køb på servicens kvalitet. Vi har jo hørt alle de her ting under tidligere valgrunder. Aima, du er ny. Hvad tænker du? Fra Rutlers side, så mener vi også, at vi ikke kun skal se på et samarbejde med Danmark, men også kigge på muligheden for at importere læger fra andre steder.
Altså de her læger, som vi har behov for. Hvis man kigger rundt om i verden, Island, i Canada, så er der rigtig mange læger, som er højt uddannede. Og via et eller andet samarbejde, så kan vi godt få dem herhen. Hvordan skal vi give dem lyst til at arbejde her i landet? Vi kan lave en ordning, for eksempel lige nu i sundhedsvæsenet, så bruger man 1,7 milliarder på sundhedsvæsenet lige nu. Og der er 7,5 milliarder i finansloven. Dem er man nødt til at vurdere igen på, om de her 1,7 milliarder. Altså dem kan vi blandt andet bruge godt, fordi vi kan ikke kun smide alle vores penge i Danmarks skød. Når vi bruger så mange midler på det, så er vi altså også nødt til at kunne indhente meget dygtige læger andre steder fra. Hvad så med sproget? Altså, der er jo et generationsskifte i gang. Ja, det ved vi alle sammen godt. Vores børn, de er meget dygtige til engelsk, ja. Men vi har altså stadig nogle gamle, nogle ældre her i samfundet, og også vores generations forældre, de er ikke særlig dygtige til engelsk, generelt set. Hvad med dem, hvis de skal kunne tage til læge på grønlandsk? For eksempel sagde Anne Wangenheim, at vi har de her AI, og de er meget avancerede. Altså dem kan man også gøre brug af. Og lige nu, altså kan vi meget nemt forstå, hvad der bliver sagt, når det bliver snakket engelsk. Ja. Få indbragt arbejdskraft udefra hele tiden, det er meget dyrt, og det har vi snakket om i rigtig mange år. Skal vi hele tiden blive ved med at indkalde arbejdskraft ubegrænset, eller skal vi selv have fokus på vores egne borgere og bane vejen for, at de kan blive til læger selv? Er det Wangenheim, du har markeret? Ja, jeg sagde også lige før, at vi er nødt til at se på løn- og arbejdsvilkår. Det kan vi ikke komme udenom. Det er meget ærgerligt, at i den her seneste valgperiode, så har det desværre været sådan, at man har lagt begrænsninger på muligheden for at finde løsninger med hensyn til hjemmehørende arbejdskraft. Og her tænker jeg på boligsituationen i Nuuk. Der er dygtige læger og dygtige sundhedsplejere. Dem har man ikke kunnet ansætte i Nuuk, fordi boligsituationen er sådan, som det er. Det er jo alt for dyrt. Jamen, det bliver jo dyrere hele tiden. Vi laver de her kæmpe lufthavne, og der er kæmpe byggeaktivitet lige nu. Det er store projekter, der bliver bygget, og det kan vi ikke løfte selv, og det er derfor, vi indkalder en hel masse arbejdskraft for at få det hele lavet, og have stigende priser, og så er der krig på verdensplan, og priserne stiger igen. Hvordan kan man give ansvaret for det på Naalakkersuisut, altså de store projekter og krig? Det er derfor, jeg siger, at vi er nødt til at kigge på det økonomiske. Og Sundhedskommissionen kom blandt andet med den anbefaling, at hvis vi skal have flere uddannede faglærte her i landet, så er vi nødt til at ændre på, hvordan det hele er sat sammen. For eksempel vores sundhedsassistenter, de er nødt til at rejse ud af landet for at tage deres uddannelse. Det er vi nødt til at ændre på. Vi skal have større muligheder for, at sundhedsuddannelser kan foregå her i landet. Det er en af de første ting, som vi gerne vil påpege, således at vi her i landet, og med udgangspunkt i Grønland, at vi begynder at tage udviklingen. Men vi kan så godt forstå, Akredo Jeremiasen fra Dasøt, du har også markeret. Ja, hvis vi skal se på alle løsninger, så skal man tage udgangspunkt i personens sundhed. Vi skal ikke tage udgangspunkt i sygdom. Selvfølgelig bliver det sagt, at vi har nogle udfordringer på tolkeområdet. Men vi har jo ikke engang nogen integrationspakke overhovedet. De her tilpasninger over for dem, der vi tilkalder udefra, for eksempel på sundhedsområdet. Dem vi gerne vil have, skal være læger. Hvordan kan de tilpasse sig? Også med hensyn til deres sprog, altså rent. Måske skal de ikke kunne sproget fuldt ud, men Akredo Jeremiasen, jeg spørger om det her, de hjemmehørende. Hvis vi skal have nok hjemmehørende, så har vi behov for udefrakommende arbejdskraft. Men den indkaldte arbejdskraft, den har vi behov for, fordi vi ikke selv har nok arbejdskraft
hjemmehørende arbejdskraft bare på kort tid. Men når man kigger på sundhedsuddannelserne, så er man nødt til at udvikle på dem, fordi så kommer vi til at hjælpe os selv på sigt, men man er ikke nødt til at bare tænke på i morgen. Vi er nødt til at lægge planer for 10-årige perioder, så vi har behov for en eller anden slags integrationspakke. Fordi dem, der kommer og arbejder her i landet, hvis vi kigger på dem, Pelle Broberg er enig i, at de udefrakommende er nødt til at lære grønlandsk. Ja, de kommer selvfølgelig ikke til at blive lige så dygtige som os, men det er bare det, jeg siger, vi skal kunne forstå hinanden, og hvordan kan vi finde den løsning? I andre dele af verden, så er der integrationspakker for dem, der kommer til landet og bosætter sig, eller er kommet for et arbejde, så kan man godt stille nogle krav omkring sproget. Altså det er noget lidt andet dem, der lærer sproget på grillbarne og så videre, men her snakker jeg om læger og andet. Og også hvis vi snakker om, at vi har ondt i kroppen på en eller anden måde, altså at de kan forklare det på den måde, altså har et lidt dybere sprogligt grundlag. Men det er også derfor, at vi tænker, at på lidt længere sigt, vi har behov for udefrakommende arbejdskraft lige nu, indtil vi selv kan løfte opgaven her i landet. Pelle Broberg. De skal kunne, dem fra Østen, de skal begynde at tale grønlandsk, men det er meget nemmere, at det er et sprog, der bliver talt i grillbarne. Hvor realistisk er det, at man også skal lære sproget på kort tid inden for sundhedsområdet? Jamen, de behøver jo ikke være asiater, men det er bare det eksempel, som vi er kommet med. Hvis man kigger på andre lande, så er der et krav om, at de skal lære det sproget i det land, som de kommer med. Når de kommer til Island, så har de også et krav om, at de skal kunne snakke islandsk inden for en vis periode. Det er ikke sådan, at det er et hverdagssprog, som vi har. Det er ikke det, der er nødvendigt. Det første, vi skal opnå, det er, at hver person, som er her i landet, skal have mulighed for at tage til læge. Og det skal ikke være på grund af sproget, at den første barriere kommer. Og på længere sigt, så kan vi selvfølgelig prioritere grønlænderne på den måde, at når vi tager udefrakommende arbejdskraft lige nu, så behøver vi ikke betale dem for at lære grønlandsk. Men vi er nødt til at se det som noget særligt værdifuldt, hvis der er nogen her fra landet, som gerne vil tage uddannelsen. Ja, selvfølgelig er det serviceringen, der er meget større her i landet. Altså, man kan nemmere arbejde ude i bygderne som læge, uden nødvendigvis at skulle forlade sig på en tolk. Nu, når man kommer ind i sundhedsvæsenet, så spørger de, om man har behov for en tolk, men nej, det er jo lægen, der har behov for en tolk. Men vi kan ikke ændre på forholdene lige uden videre, fordi vi har gentaget den her fejl i hvor mange år er det ikke. Vi har indkaldt læger, som tidligere kun havde dansk autorisation. Det er ved at ændre sig nu heldigvis. Men nu er vi så kommet til et punkt, hvor der er flere muligheder. Men hvorfor er det så slemt, når grønlændere stiller krav? Det er jo ikke så slemt. Og det er derfor, vi også hører, at der er nogen, der hellere vil søge ud af landet. Pelle Broberg, tak. Jes Svane Siumut, du har markeret. Ja, der er en hel masse anbefalinger i den her sundhedskommissionsbetænkning, som Naalakkersuisut og Inatsisartut har modtaget, og på baggrund af den, så er der indgået et sundhedsforlig, som 4 partier har skrevet under, og når det politiske arbejde går i gang igen, så vil vi gerne åbne op for det her forlig, og så begynde at tænke i nye baner. Og vi har også sagt det selv tidligere i Siumut, og der har også været forskellige redegørelser, som har været undervejs, og der er de her Finnmark-modeller i forhold til, hvordan man kan organisere det i de mindre bosteder og mere øde områder. Men som det vigtigste med hensyn til sundhedsområdet, så er der de her sundhedsforlig, som de 4 partier har underskrevet, og som vi også selv har været inde over. Det vil gerne åbne op igen. Fordi alle partierne, de har jo sagt, at vi har noget at rette op på inden for sundhedsvæsenet. Og det udgangspunkt, som vi også gerne vil tage og snakke om. Nivi Ephraimsen, IA, i den forgangne valgperiode, så har IA haft nogen i Naalakkersuisut for eksempel på sundhedsområdet. Du nævnte også selv den her aftale, der er blevet indgået. Hvornår kan borgerne her i landet begynde at mærke, at sundhedsvæsenet begynder at gå i den rigtige retning? Ja, det er vi alle partierne, nødt til at arbejde på. Det er den her opgave, som er meget, meget stor.
som handler om folks sundhed. Hvis en menneske ikke er sund, hvis vi ikke er sunde, så kommer det til at sprede sig ud i hele samfundet. Altså, det kommer til at sprede sig på en negativ måde. Så med hensyn til telemedicin, så er det rigtig meget i forhold til sproget. For eksempel, hvis der er en hjemmehørende, som taler grønlandsk, hvis den person skal i sundhedsvæsenet. Jeg spørger om, hvornår vil man kunne mærke, at det går den rigtige retning inden for sundhedsvæsenet. Det arbejder vi på hver dag, og det skal vi arbejde på hver dag. Men det kommer i små skridt. Vi kan ikke løse det hele på én gang, fordi det er en stor opgave. Derfor er vi også nødt til at prioritere, og i forhold til den her prioritering, så er det her sundhedsforlig, hvor der er de her anbefalinger. Når man prioriterer i dem, så er det vigtigt, at man går ud fra det, som befolkningen har mest brug for, altså den hjemmehørende befolkning. Nevefrasen, tak. Jeg hører, at tilkaldt arbejdskraft, at der er det vigtigt, at de lærer grønlandsk, og der er noget AI-tolkning, økonomisk prioritering, hente fra centrale steder, og så brede det ud i de mere afsides områder. Det er I alle sammen kommet ind på. Men det, som vi snakker om, altså, vi kunne snakke om det her i meget lang tid, men tiden går hurtigt. Men jeg vil gerne lige spørge jer, og jeg mener det oprigtigt, I skal svare ja eller nej. I den kommende valgperiode vil I så arbejde for at løfte sundhedsområdet? Aima Svensson, Rutlap. Ja eller nej? Ja, selvfølgelig. Ja. Anne Wangenheim, Demokraterne. Ja, stort ja. Akradøjo Jeremiasen. Ja, selvfølgelig. Pelle Broberg. Ja. Siumut. Ja, i stor grad. Nevi. Adrattiget. Ja. Og nu til noget helt andet. Nu har vi så haft om sundhedsvæsenet, og nu skal vi gå over til folkeskolen. Driften af folkeskolen er et kommunalt anliggende, men det rent lovgivningsmæssige hører under Inatsisartuts ansvarsområde. Nu skal vi lige først se et kort indslag. Der har været skolepligt i over 100 år her i landet. Og i dag er der tilbud om skolegang indtil 9. klasse, hvor man også har mulighed for at tage 10. klasse. De lovgivningsmæssige rammer omkring folkeskoleområdet er noget, som Inatsisartut arbejder med, men i hverdagen og den daglige drift, der er det kommunerne, der står for det. Skolerne har skolebestyrelser, men de mindre bosteder, der bliver den opgave løftet af bygdebestyrelserne. Der er lærermangel. På landsplan, så er der i skoleåret 2023-24 været 1064 stillinger på landsplan. Stillinger som lærer, vil jeg mærke. I skoleåret 2023-24 så har der været en mangel på uddannede lærere på 207 lærere på landsplan. Og dem, der startede på lærerseminariet, det var i 2024 32 personer, og i 2023 var der 49, der startede på lærerseminariet. Og i 2024 så var der 40, der blev færdige som bachelor, mens tallet for 2023 var 32. Skoler, der har behov for renovering, er i følgende byer: Nanortalik, Qaqortoq, Paamiut, Maniitsoq, Kangamiut, Attu, Ikerasarsuk, Ikerasak, Qaanaaq. Vi har en stor lærermangel, og vi har lige set på indslaget, at vi landsdækkende har mangel på lærere på 207 i den kommende valgperiode. Hvordan vil vi gøre noget ved den her store lærermangel? Vi kan se på indslaget, at det er bygderne, der har det største behov.
Og hvis vi kigger på kernen af problemet, så er det også afgørende en udfordring på boligområdet. Og hvis vi kigger på resultaterne på folkeskolen, og dengang var det muligt at gå helt op, gå på efterskole. Men vi har nogle lærermangel, og hvis vi indfører tilbage efterskole, klasse tilbage, så er der stadigvæk lærermangel. Her er der også afgørende med børnevilkårene og det omsorgsvigtede børn. Det er fordi forældrene alt for sætter lid på lærerne i forhold til omsorg. Og nu er det en udfordring for lærerne, det enkelte lærer, at det har så store udfordringer, at det har så mange elever, så det ikke kan længere løfte opgaverne, og vi skal kigge på roden af problemet og kigge på, hvad det er, og finde ud af, hvad det er. Og det er historisk stor lærermangel, vi har. Vi bør kunne kigge på os selv. Hvordan kan vi ændre på og tilpasse den gode skole? Lad os bare kigge på, hvorfor er der efterårsferie? Hvorfor har vi efterårsferie? Det blev indført for længst. Så kan jeg bare fjerne, bare som et eksempel. Ja, det er danskernes kartoffelhøstningstid. For så børnene kan hjælpe derhjemme i bondegården. Er det det, vi har behov for? Kan vi måske gøre det anderledes, hvor vi har en længere sommerferieperiode? Og hvis vi tænker på rensdyrsæsonen, så har man rykket lidt på Kommunen. Er det det, du tænker på, at vi går ud fra os selv og tilpasser til os selv? Ja eller nej? Ja. Og klokkeslættet og vintermørke. Tak, Pelle Broberg, Parti Nelerak. Nelerak har foreslået, at man skal fjerne dansk faget. Er det det? Fastholder I ved det? Man kan besvare det på en anden måde. Det er spørgsmål for os alle sammen. Vi kan erkende, at det har været en fiasko med storkommunerne, eller sammenlægningerne. Vi har jo oprettet, vi har overgivet ansvaret uden at løse problemrådet. Og det er det, der er gået galt. Og nu er det en udfordring at finde en løsning for alle stederne. Og ud over det, så kan vi måske gøre vende det om til en positiv. Kan vi se, at det dansk faget har ikke været en succes. Og for eksempel engelsk nu, som er mere og mere til hverdagsting hos det unge, så siger vi, at det skal være vores andet sprog. Og forstået på den måde, at man ikke bliver tvunget til at lære det andet sprog. Hvordan var det ikke succes med faget dansk? Hvordan gik det galt? Hvis vi kigger på resultaterne, der går til eksamen i folkeskolen på dansk, det går kun alene nedad. Og hvis vi kigger på andre områder, så er det slet ikke tilpasset til os selv. Så derfor stiller vi et krav og præsenterer vores vision og forestillinger, hvor vi siger, at vi har Grønland som modersmål og engelsk som andet sprog. Og på den måde kan vi sikre bedre, dygtigere, attraktivt skolerne hos dig. Men engelsk findes i alt spil og film. Vi har set Inuit i Canada, hvor det næsten har mistet sprog. Dit spørgsmål handler helt om noget andet. Hvordan kan vi skabe et bedre forhold for det? Hvordan kan vi sikre et god uddannelsesmulighed for det unge? Og hvis vi fjerner dansk og indfører engelsk, er det ikke farligt.
Jamen, vi fra Naleraq ønsker, at vi er globaliseret. Der er kun omkring 5 millioner, der er dansksproget. Hvorfor er vi så bange for engelsk? Det er derfor, at vi siger, at det her. Tak til Pelle Broberg. Det Pelle Broberg sagde meget konkret, at man fjerner ansvaret fra kommunen og lægge den tilbage til selvstyret. Hvad synes I om det? Ja, det er lige præcis det, han sagde, tror jeg. Men en af de ting, vi er enige om, at man skal lære grønlandsk 100%, så kan man starte med andre sprog. Vi skal have vores eget, en god fundament i vores modersmål. Og det er det, vi skal. Og dansk skal ikke være et andet prioritet, men det skal engelsk være. Det skal fastholdes. Men vi fra Siumut mener også, at vi bør kigge på den gode skole om igen og revurdere den, fordi der er for eksempel for mange fag, eller at der skal præcist være x antal fag, eller hvor mange timer der skal være. Fordi vi kommer her til at have endnu større lærermangel. Nu hvor lærerne bliver ældre, og næsten 200 er næsten pensioneret. Men det vigtigste af alt, så hvis vi skal reforme folkeskolen, så skal forældrene også være inddraget her. Fordi forældrene og børnene skal være inddraget. Meget kort, Pelle. Lige for at præcisere, der er selvfølgelig udfordring, og der skal være at ansættelse, men vi vil ikke forhindre, at der kunne være nogle reformer i kommunerne også. Nivi, du har markeret der rigtig mange gange. Ja, tak. Det starter heller ikke fra folkeskolen. Det starter hele vejen tilbage fra børnehaven, og det starter også lige siden graviditet. Det er, vi skal også kigge på barnets udvikling. Hvis vi heller ikke har nogle gode rammer for børnehaver, så bliver det en udfordring for folkeskolen. Men hvordan skal vi så hjælpe lærerne? Vi skal fra det centrale kigge på skolepligten og kigge på det her med topstyringen. Vi skal kigge på at tale med alle interessenter og kigge på folkeskoleloven. Der er måske en hel masse positivt ind i den, men der er måske nogle justeringer og tilpasninger, der skal til for at kigge på, hvilke resultater er der i folkeskolen. Og når vi sender dem videre fra folkeskolen ud til livet, hvad er det for nogle børn, vi har brug for? Hvordan er det, vi skal forme dem? For jeg synes, det er alt for ensformet. Fordi der er nogle uligheder i håndværk og boglige forløb. Det er selvfølgelig også lærernes vilkår, fordi det har alt for mange opgaver. Der er en masse fag og mange timer, og børn i den almindelige hverdagsskole, og dem, der er særlig giftet, og dem, der har særlige behov. Og så derfor vi skal selvfølgelig undervise på baggrund af barnets behov, og nogle gange er vi lidt for firkantet i forhold til klasseværelsemangel og timer, og jeg kalder den lærerseminaret. Men vi bliver også nødt til at kigge på, hvad er det for nogle læreruddannede, vi har behov for. Men vi skal også kigge på
Hvad er det for nogle krav, vi stiller over for lærerstuderende? Skal vi sænke eller forhøje dem? Nej, vi skal klæde dem til nu til dags udfordringer. Du har også markeret, der Anne Wangenham mange gange. Ja, i den nu afsluttede valgperiode, så har vi ellers stillet forslag med et formål, et reform af folkeskolen. Og den er nedstemt af koalitionen. Men vi har også bemærket, at formand for IMAK har ønsket, at lærerne har det er så hårdt, at man bliver nødt til at fjerne et af fagene. Det er vi enige i, og vi mener, at lige fra starten af det første folkeskoleårene, så skal vi sikre, at barnet har det godt og har det sjovt i folkeskolen, og det prioriterer vi for. Det kan vi sikre ved, at det nedskærer på antal af fagene. Det vil være også en lettelse for lærerne, og internationale erfaringer viser, at når et barn trives i starten af folkeskolen, så opnår den også bedre resultater i fremtiden. Skal man så sige, at i starten af folkeskolen, i det boglige, skal man måske lidt fjerne bogforløbet og gøre kravene lidt mindre, og det vil være også en hjælp for lærerne. Vi bør kigge på lovgivningen i forhold til kravene for det enkelte eksamener, fordi man stiller også nogle administrationskrav over for lærerne rigtig meget. Og her i forhold til tidlig indsats, mens jeg sidder i forældrebestyrelsen, så blev jeg også orienteret, at folkeskoleparathed hos børnene ligger meget lavt, og på det også der, vi skal kigge på. Heilmann Efrapsen sagde også, at man bør kigge på hele vejen ned fra børnehaven. Er du enig i det? Ja. Pelle Broberg, du har også markeret det mange gange. Vi skal også præcisere, hvis vi kan kigge på det grønlandske identitet og kultur i folkeskolen, og så skal vi også kigge på Inuit og i andre lande, i Canada, og det er en af de muligheder, der er, hvis vi kan reformere området på udgangspunkt af vores selv. Skal vi samarbejde med Inuit i Canada og andre områder? Ja. Og det er meget vigtigt, at børn med usynlige sygdomme, det skal vi også kigge på, for ellers taber vi rigtig mange undervejs. Når vi taler om børn til almindelighed, men der er alt for mange, der er rigtig mange udfordringer med det. Anna Svensson, mener du om det fra Rutlaq? Ja, fra Rutlaqs side, så tænker vi, at vi er nødt til at tage udgangspunkt i landets befolkning, når man tænker på vores velfærd. Og vi er også nødt til at forstå og ikke bare sige, at vi skal komme med en masse fine ord, fordi vi ved godt, hvilken stilling vi står i. I en enkelt klasse, så er der nu almindeligvis 26 elever. Altså, men klasselokalerne har altid haft en vis kvadratmeterstørrelse, men kommer flere og flere elever. Jeg har selv været barn og elev i Sydgrønland, hvor vi kun var få i klassen. Og der opnåede vi også gode resultater dengang. Skal vi så have færre elever per klasse? Altså man kan ikke komme udenom, hvis vi ikke skal have 2 lærere per klasse, eller hvis man er nødt til at undersøge det på en eller anden måde. Men vi mangler jo lærere. Hvis vi skal have 2 lærere per klasse, så får vi jo kun et endnu større behov. Og hvis vi har færre elever per klasse, så får vi også flere klasser, og så får vi også brug for flere lærere. Det er derfor, vi er nødt til at gå ud fra børnene. Altså, der er nogen, der er dygtige til bøvlige forløb. Der er nogen, der er dygtige til hænder. Det er ikke alle, der er ens. Altså, der er rigtig mange, der er dygtige til forskellige ting. Altså, ikke kun. Forestiller du, at det ikke kun er lærere, der skal deltage i undervisningen? Vi kan komme med et eksempel, en håndværker.
En håndværker arbejder med hænderne, og det er ikke alle børn, der kan det. Altså, der er nogen, der slet ikke kan et udelukkende bogligt forløb. Tak til Ejma Svendsen. I har markeret rigtig mange gange, det kan jeg godt mærke, og det er også meget vigtigt, det vi snakker om. Nu smider jeg lige noget op i luften. I må gerne gribe det, hvis I vil. Eller hvis I vil fortsætte debatten, så fortsætter I debatten. Vi så indslaget jo. I Nuuk, så er der den her skole, som står klar. Nej, hvor er den flot. Men så ved vi også godt, at rundt omkring på kysten, også i Nuuk, for den sags skyld, så er der mug og skimmel i nogle af skolerne. Altså, hvordan skal vi, hvis vi skal gøre det mere attraktivt for at blive lærer, og hvis eleverne skal have bedre miljø på skolen, hvad skal vi så gøre, Nivi? Heilman Efremsen, Inuit Ataqatigiit, værsgo. Jo, tak. Det område blev givet til kommunerne i 2018, og der var en meget lille pose penge, en utilstrækkelig mængde penge, der fulgte med. Det har været meget anstrengende for kommunerne at lave modernisering på skolerne, fordi mange af skolerne de er usunde at være i lige nu. Luften er dårlig at være i, og dermed bliver barnet også ramt, også læreren selvfølgelig, hvis de er i et sted med dårlig luft og et sted, hvor der er skimmel. Hvordan ordner vi så på de forhold? Vi er nødt til at prioritere. Ja, vi er altså nødt til at prioritere midlerne. Hvis vi ikke afsætter midler til uddannelse lige nu, så kan vi ikke opretholde os selv i fremtiden. Men det er fordi, vi vil opretholde os selv, og derfor er vi nødt til at kunne afsætte midler til det her, afsætte midler til uddannelse, afsætte midler til folkeskolen. At flytte fra sted til sted som lærer eller elev, altså så får man ikke det fulde udbytte af det. Så I vil prioritere. Tak til Nivi Efremsen, IA, Peter Broberg, Naderak, kort. Ja, vi har også sagt det kort tidligere, og jeg skal gentage det. Det skal ikke længere være en forhindring, når man snakker om det offentlige, og hvorvidt det er et kommunalt anliggende eller et selvstyreanliggende. Det er derfor, vi klart siger, at i næste valgperiode, så vil vi ikke længere se det som en forhindring, når vi skal gøre noget, fordi det er nu, vi skal gøre noget for børn. Hvis ikke i næste valgperiode, hvornår så? Vi kan ikke bare blive ved med at vente. De venter og venter. Pelle Broberg, Naderak, tak. Ejma Svensson, Rutlak, værsgo. Her i vores eget land, hvorfor skal vi så hele tiden få andre folk ind her i landet og bygge skoler? Men vi har jo selv Sikoblok, som vi er blevet nævnt før, og andre er blevet nævnt. Det kan ikke gå i skimmel, og det bliver ikke nedgraderet over tid. Hvorfor prøver man ikke det? Fordi så vil det forholdene for lærere og elever blive meget bedre. Anna Wangenheim, Demokraterne kort. Ja, når vi nu har snakket om skimmel, så vil jeg gerne lige sige, fra Demokraterne har vi stillet forslag om, og vi har stadig tænkt os at have fokus på, at skimmel, det skal registreres et centralt sted, således at man undgår, at man kommer for sent ud med nogle tiltag. Således at vi også med hensyn til skimmel, altså når vi får registreret det her skimmel, så kan folk have sundere boliger og sundere arbejdspladser. Jes Svane, Siumut, ja, vi skal huske, at uddannelse, det er ikke en omkostningspost. Det er ikke en udgift. Vi har stillet forslag, og vi kommer til at stille forslag om, at i forbindelse med kommunereformen, så vil de ansvarsområder og myndighedsområder, som er blevet udstukket nu, og som tynger kommunerne ned, der skal man vurdere på dem. Og det kan være, at det bliver flyttet over til centralt hold, og bliver overvåget fra centralt hold, således at man sikrer sig, at vi har gode skoler på længere sigt. Akkurat Remersen, at der er sødt kort. I Max forslag, dem er vi nødt til at kigge på. Altså alle de andre, de snakker om selvstændighed, og så vil de også stadig have midler til folkeskolen.
Ja, vi er altså også nødt til at kunne indgå forskellige aftaler med hensyn til udsendelse med staten. Og hvis vi bare ser på de områder, som vi har hjemtaget, som vi ikke har råd til, og der er også forskellige andre reformer, som vi prøver at få i gang lige nu. Vi snakker hele tiden om, at vi skal prioritere udgifter, men vi har altså ikke råd til dem. Så hvis vi bare give dem tilbage til Danmark, jamen, hvis der ikke er andre muligheder, er det så skamligt, at vi har behov, at hvis vi siger, at vi har behov for mere velfærd, fordi vi har alle sammen, mennesker har jo værdi. Pælene derop. Det er først i 29, at storkommunerne skal evalueres. Vi vil ikke vente til 29, vi vil gerne gøre noget nu. Og det er derfor, vi også siger meget tydeligt, at den her valgperiode, når den går i gang, så begynder vi at arbejde. Og vi stiller op til Inatsisartut, og vi ændrer på reglerne, og så vil vi sikre, at myndigheden kommer til at være hos Inatsisartut og Naalakkersuisut. Pelle Broberg, tak. Det er en meget god debat. Og nogle gange er der nogle afstikkere, men det er stadig dejligt, at vi kan snakke om det på den måde. Men nu skal vi over til noget helt andet. Folkeskoleområdet har vi lige drøftet, så vi skal over til socialområdet nu. Og så den her område er også kommuneanliggende, men lovgivningen er op til Inatsisartut. Nu skal vi lige se et indslag. Ifølge Grønlands Statistik har hele landet børn fra 0 til 17 år på 13.356. Og ifølge statistikkerne, så bliver børn og unge på 0 til 17 indberettet til socialforvaltningerne i disse 5 kommuner. 646 i alt. Der bliver indberettet 646 kommuner i Guetlaq, 2.992 som er sorg, og så videre. Altså hele landet er der børn og unge fra 0 til 17 indberettet i alt 6.487 i hele landet. I Grønland i 2023 er der i alt 26 døgninstitutioner. Der er 12 selvstyreejede og 3 kommuneejede. Og deraf er der 373 børn, der er anbragt. Inden vi snakker om numrene og antallene, så siger jeg, at så vil jeg gerne nævne, at det kan være hårdt. Og undervejs så vil vi vise kontaktinformationer til Dusanga. Vi har set statistikkerne, og jeg er ret sikker på, at alle partierne ønsker, at vi får mindst mulige anbringelser. Hvordan er det, at vi kan sikre det? Hvem vil gerne starte? Anne Wangenheim, Demokraterne, værsgo. Og det er meget beklageligt, at vi er endt i den situation, og vi må erkende, at det er noget, vi ikke kan stoppe helt. Men her er det meget vigtigt i det her arbejde, at man snakker, at man i samarbejde med forældrene, og at som det første mulighed kigge på plejefamilieområdet, og på den måde kan vi sikre at bedre vilkår for børnene. Og hvis man bor i yderdistrikterne eller mindre bygder, så skal vi også give muligheder for at give barnet mulighed for at blive tæt på hjemmebostedet.
og på den måde kan man måske være tæt på familien og arbejde med behandlingerne hos familierne. Tak til demokraterne. Liv Halman fra Inuit. Hvordan kan vi få mindst mulige anbringelser? Der er flere muligheder, og jeg er enig med Annas bemærkninger. Vores kultur og levevis nu til dags, så har vi brug for at støtte hinanden. Hvad er det for noget levevis, du refererer til? I det seneste år har vores levevis, sådan som den er, forstået på den måde, misbrug af alkohol og hash. Ja, det er også vores opvoksmetode. Hvordan kan vi stille krav til hinanden? Vi bliver nødt til at kunne stå på egne ben, og vi skal støtte familier på alle mulige vis tidligt. Og lige nu prøver vi af familierne for sent, hvor tingene er alt for meget dårligt stillet, og vi bliver nødt til at være bedre til at hjælpe hinanden med hensyn til at selvforsyning og selvforsørgelse. Og det opvækstmetoder, vi har, det vi bliver nødt til at stille hinanden krav i forhold til, hvordan vi opvokser børnene. Hvordan kan du sikre fra Inatsisartut at ændre på den her, hvordan vi opdrager børn? Det er ikke fordi, vi skal fortælle eller løfte området. Vi har nogle stærke grønlandske borgere, som også kan tage blik. Det er ikke fordi, at vi alle sammen kan arbejde i det offentlige. Vi kan fordele opgaven og give dem, der kan løfte opgaven, give dem opgaverne. Liv Halman fra Inuit. Tak, Pelle Pro, du har markeret. Ja, en ting, som vi skal huske, som jeg også nævnte i starten. Vi har udarbejdet lovgivning efter andres levevis. Desværre er vi i den situation. Men i Danmark, når man anbringer et barn, så er det meget anderledes ting, vi gør det. Men her i Grønland, så har vi nogle moster og onkler og bedstefar og bedstemor, som man har benyttet tidligere. Men det er ikke mulighed i en lovgivning, og det er det, vi gerne gør noget ved i den kommende valgperiode. Så du vil gerne justere og tilpasse lovgivning så for at beskytte barnet. Ja, fuldstændig ret. Du har fuldstændig ret i, at vi kigger på baggrund af os selv justere derfor, at med hensyn til at give hjælp eller tilskud, det er selvfølgelig et boligområde, inden når helt derude. Tak til dig, Billy Marias. Vi bliver nødt til at kunne erkende, det gør selvfølgelig ondt, at vi har nogle udfordringer, og vi bliver nødt til at udarbejde en helt ny sociallov. Og når man færdiggør en handlingsplan, så er det ikke fordi, at barnet får sundhed med det samme. Nej, lad os kigge på sociallovet. Det er alt for centralt med administration, hvor der er rigtig mange henvendelsessteder, og på den måde svigter vi allerede borgeren, og nogle gange ender det med et dødsfald, hvor vi ikke når at hjælpe til. Anbringelser
Hvis vi kigger på sagsbehandlingsområdet, hvor man har sagsbehandlere mellem kommunerne og samarbejder med kommunerne, hvor børnene har hjembo i et andet kommune og bor nu er anbragt i en anden kommune. Men nu, vi skal kigge på, hvordan kan vi gøre det lettere og gøre det bedre og give bedre service for det enkelte. Og vi kan ikke bare ændre på det enkelte paragrafer og efter tillæg til lovgivningen. Vi skal fra bunden af opfinde den type tallerken. Vi har lavet en lov, som skal sikre, at børn bliver beskyttet så vidt muligt. Og der er også den her meddelelsespligt, som vi også skal tænke på. Men det, man skal kigge på, det er, om vi tager dem for hurtigt væk fra forældrene i forbindelse med den her lov. Men vi kan heller ikke sidde overhøre, at MIO er kommet med 15 anbefalinger omkring børn. Og det synes jeg, at vi også er nødt til at tage for hjerte, fordi det forslag, det indeholder rigtig mange ting, som har til hensigt at beskytte børn. Men vi skal ikke kun fratage eller fjerne barnet fra forældrene, men vi er nødt til at etablere noget andet der og give familien nogle værktøjer, så de kan komme videre. Tak til Jes Svane fra Siumut. Aima Svensson, Rutlap. Hvordan skal vi hvordan skal vi have færre børn, der bliver anbragt uden for hjemmet? For det første er vi nødt til at kigge på os selv som samfund. Og så forældre, når de bliver gravide, altså når folk bliver gravide, så tager det til sundhedsvæsenet, og så får man at vide, at man er gravid. Og så er det allerede derfra, at man er nødt til at se på deres baggrund, hvor man tager udgangspunkt i, hvad er det for et bagland, de har. Altså, hvad er det for et bagland, den her gravide har? Hvordan kan vi hjælpe vedkommende? Hvordan kan vi udvikle dem? Det kan jo også være, at vi måske kunne etablere en moderuddannelse på længere sigt, hvor man kunne holde øje med sådan nogle ting. Det gør vi jo allerede. Vi holder øje med dem allerede fra de er inde i mors mave. Jeg synes ikke, det er nok. Der er nødt til at være flere, der skal være skærpet tilsyn på området, eller hvad? Ja, det kan godt være. Men altså, man følger med i, hvad der sker i hjemmet, og at de får hjælp i forhold til, hvad er det, der er behov for, når man bliver forældre. For eksempel, hvordan giver man bryst? Men der er jo sundhedspersonale, der tager ud og gør den slags. Men det er ikke nok. Det er ikke sådan, at hvis du har det godt, at baglandet også har det godt. Hver kan have hjælp på et eller andet plan. Tak til Aima Svensson. Jeg vil lige komme med en kort fortælling. I lørdags, så var mig og min kone klokken 10:30 om aftenen. Så var vi ude at hente noget ude på Radiofjeldet. Og så vi, der var en lille pige ude på gangen. Og hun var stadig i gangen, da vi tog ud igen. Og så spurgte hun, om vi havde en bil, fordi hun ville gerne køres til ungecentret. Fordi hun ville gerne sove på ungecentret, og hun ville ikke være hjemme. Hvis vi kigger på politiet i Grønlands tal i 2024, så er der overgreb mod børn under 15 år, så er der 69. Der er 52 uger i et år, så det er i gennemsnit hver uge, at der bliver begået overgreb mod børn. Det er nogle meget stærke tal, og vi skal huske på, at det ikke bare er tal, fordi det er børn, der kommer ud for noget meget hårdt. Hvordan kan det være, at vi kan tillade, at der er så dårlige vilkår her i landet for børn? Hvordan kan vi stoppe det? 11. marts. Så er der nogen, der kommer til magten hos Inatsisartut. Hvem? Hvad har jeg tænkt jer at gøre? Jeg kan se, at du er meget berørt. Ja, når man selv har børn, så er det jo meget svært at forestille sig, selvom det er realiteterne. Altså lige nu har vi nogen, der er til valg i Adasut, som er opvokset op på et plejehjem. Og han siger selv så tydeligt,
at han havde rigtig gode forhold på plejehjemmet, men hvad er det, man glemmer? Det er forældrene. Forældrene, dem blev der ikke gjort noget ved, og lad os så tænke på, at der er rigtig mange andre børn, som er på plejehjemmet, når de bliver 18 år og skal ud i samfundet. Så er det sted, som de skal hjem til, måske det sted, som de er kommet væk fra. Vi er nødt til, vi har glemt at se på hele familien samlet. Vi har fokus på barnet, ja selvfølgelig. Og det kan enhver ikke være uenig i. Efter den 11. marts, hvad vil I så gøre, hvis I kommer til magten? Jeg prøver at sige, at Sarah Løbert, som stiller op for Atassut, siger, at vedkommende ud fra egen erfaring mener, at man er nødt til at behandle forældrene også, og at man skal have et varmt sted, man kan være. Det er det, man skal have fokus på. Det er fint, at man har fokus på barnet alene, men når man glemmer omgivelserne, så har de ikke noget sted at komme hjem til, når de ikke længere kan være på de her plejefaciliteter. Og det er derfor, vi er nødt til at have fokus på de her ting. Akkurat med sådan, at det er sødt, Anna Wangenheim, Demokraterne, du har markeret. Ja, det er et tungt område, og vi kan ikke love efter den 11. marts. Vi kan ikke alle sammen love, at fra den dag, at der så ikke kommer flere overgreb på børn. Derfor er det også meget vigtigt at sige, at forholdene i hjemmet, hvis man ved, at der er noget dårligt i hjemmet, så skal det være meget tydeligt, hvor man skal henvende sig. Kan du komme med et eksempel? MIO har blandt andet peget på social kontrol. Det vil sige, at de forskellige steder, så sker der, hvor man prøver at få folk til at fortie, hvor der er folk, der har meget stor magt, hvor børn derfor også holder sig selv tilbage fra at henvende sig til de steder, hvor de kan henvende sig. Så vi er nødt til at erkende som samfund, at dem, der begår de her overgreb, jeg snakker ikke om overgreb her, ja, vi er også nødt til at se på krænkerbehandling, som kører under Socialstyrelsen lige nu. Men for det første vil vi arbejde hårdt fra demokraterne, hvilket vi også har gjort under den nu afsluttede valgperiode. Der er man nødt til at kigge på forældrene og give dem hjælp øjeblikkeligt. Og det er, jeg hørte på en, som jeg gik på Edith fik med, hvor jeg hørte, hvordan de var blevet anbragt uden for hjemmet, og også efterfølgende var blevet udsat for overgreb. Det er nødvendigt nu, at høre de børn, der er tale om, for det er der, at man finder de bedste løsninger i forhold til, hvordan vi kan udstikke nogle politiske rammer. Anna Wangenheim, Demokraterne, værsgo. Jes Svane, Siumut, du har markeret. Ja, men viser det hvert år også under Inatsisartuts arbejde, at problemet ligger i alkoholmisbrug og stofmisbrug, som er at gøre, at børnene kommer ud i de her helt uacceptable situationer. I forhold til MIUs 15 forslag, der vil jeg gerne undersøge dem, og jeg vil også undersøge dem i Siumut sammen med MIU, for at se på, hvordan vi kan overkomme de her ting, der sker. Men som det også blev sagt her, vi har startet flere initiativer med hensyn til at prøve at mindske antallet af børn, der bliver anbragt uden for hjemmet. Og i den forbindelse har jeg også sagt, at det her med, at man skiller familien ad hurtigst muligt, det skal man holde op med. Men hvis der er behov for det, så skal man give dem et behandlingsforløb, hvor de kan få nogle værktøjer. Men jeg nævnte alkoholmisbrug. Vi har fået Atlofik, som ikke koster noget. Men det synes jeg ikke nytter noget, fordi vi har behov for et tidligere forløb, som batter mere, og det synes jeg, vi er nødt til at starte op. Tak til Jes Svane. Pelle Broberg. Nu er det alt for dyrt i den situation, vi er endt i. Vi har ikke råd til at blive ved på den måde. Den historie, du fortæller, og det fortæller jeg for, det er meget uacceptable forhold.
her er det meget vigtigt, at vi nævner sammenhæng og huslejen stiger og boligmangel, hvor vi ikke kan bruge lovgivning til at benytte ANA og ADA. Så lige nu prioriterer vi lovgivning. Hvordan kan vi så stoppe overgrebene? Hvordan vil du bruge magten? Ja, man kan undgå delvist at sikre, at man ikke bliver for mange i et bolig. Nogle gange, når vi rejser rundt, så ser vi rigtig mange personer, der bor i et hus. Så vi bliver nødt til at kigge på boligområdet og den uacceptable stigninger og den huslejene, der vokser. Og jeg lover, at jeg vil gøre noget ved det i den kommende valgperiode. Tak. Aima, hvad tænker du? Vi tænker, at det her overgreb, vi bliver nødt til at kigge på roden af problemet. Hvad er det, der går galt? En hel masse indberetninger, som Jes var inde på, så er jeg meget enig i det, han siger, at alkohol og hashmisbrug er alt for et stort problem. Og i forhold til indberetninger og overgreb, så hører vi også, at straffen eller sanktionen er meget lav. Eller mild. Det kan vi ikke acceptere. Vi bliver nødt til at kigge på det, vi gør for barnet. Og det skal vi helst undgå i fremtiden. Det skal vi slet ikke have. Ja, tak. Vi har, når vi bliver hjemme i weekenden og har spist måske i restaurant eller lave nogle gode mad og sidder derhjemme i sofaen i det varme, så er det næsten altid et barn, der har det hårdt. Nive, du har markeret. Ja, disse børn, der har det hårdt, der er udsat og har oplevet overgreb i vores arbejde. Dem bliver vi nødt til at prioritere i vores arbejde. Der har været en hel masse forskellige initiativer i de seneste par år, men der er stadigvæk flere og flere indberetninger. Vi bliver nødt til at få flere personer ind, der arbejder med folk, men også i folkeskolen, i børnehaverne og i forhold til førstehjælpsansatte. Hvis vi kigger på deres vilkår, så det er dem, vi mangler, disse personer. Vi skal have en klar strategi overfor alle, fra børn til forældre. Vi skal have nogle hårde behandlinger og stille et krav og sætte en begrænsning. For en begrænsning kan også være kærlighed. Nogle gange er det lidt af en tabuiseret ved at sætte grænser. Tak, Nive. Akkaluk, du har markeret. Og omsorg, og det er alle sammen vores ansvar. Fordi barnet er altid i centrum, og vi accepterer selvfølgelig aldrig dem, der begår overgreb. Men vi kan heller ikke vente på, at det danske laver dokumentar først, fordi det er altid så dårlig situation, at vi ender. Men hvorfor er det, vi straffer overgrebsmændene så mildt? Vi bliver nødt til at have nogle meget hårdere straf for dem. Det kan jo ikke være rigtigt, at begå overgreb er lige så slemt at slå nogen ihjel, og det er en af de værste ting, man kan gå over for nogle andre. Vi ønsker ikke nogen at opleve disse ting, så vi bliver nødt til at gøre noget ved det. Og vi hører jo, at der er nogle
i døgninstitution, dem der bor i døgninstitution, det sælger deres krop for at få fat i noget hash. Og det er meget hårde sager, vi er i gang med at drøfte. Tak, Anna Magnham, demokraterne, du har markeret. Ja, jeg vil lige præcisere her, at jeg som politiker vil selvfølgelig beskytte samfundet og børnene, og jeg vil gerne præcisere, at det er noget, vi vil kæmpe hårdt for, og vi ønsker, at der skal være nogle ordentlige straf, fordi straffeloven er for så mildt nu, at den ikke er længere respekteres af samfundet. Den skaber en stor utryghed, og det er det, vi vil gerne gøre noget ved. Vi skal have vores eget straffelov. Og overgrebsmændene skal med det samme, som kaldes en straksdom, og skal sendes i fængslet med det samme, eller anstalten. Og det er det, vi skal, det er sådan, vi skal beskytte samfundet, og det synes jeg, at vi skal stå sammen om det. Akalo, du er vist enig i det, at man skal begynde at straffe. Vi har også stillet et forslag omkring i det indeværende valgperiode. Men der blev sagt, at den sagen er i gang. Men man kunne måske sige, at man indlagde i det allerede igangværende opgaver, fordi vi bliver nødt til at indføre det her straf for overgrebsmændene. Pelle Broberg, du har markeret. Vi kan heller ikke undgå, at som vi også drøftede tidligere, ja, det er fint nok, at vi kan straffe folk, men pågældende, den har vi set, at man fjerner barnet ved overgrebssituationen. Hvad gør så mand med overgrebsmanden? Men hvad med miste den offren? Så bliver nødt til at skabe nogle rammer for at hjælpe ofrene. Men administrationsdelen, den kan altid komme bagefter. Men den offeret, det vi skal fokusere på at hjælpe offeret. Vi bliver nødt til at gå ud fra os selv. Pelle Broberg, tak. Nivi Heilmann i Fremsen, Inuit Ataqatigiit, der markeret. Ja, det ligger i rammerne, når der taler om trivsel i samfundet og familierådslagning og at man kan have en akut hjælp for offerbarnet ved seksuel overgreb, og fordi der kan gå en helt mange år, hvor først hjælpen kommer først, og nogle gange sker det overhovedet ikke. Så vi bliver nødt til at have det her akutte hjælp og behandling, fordi det handler om ens sjæl og sundhed, og det er et psykisk og fysisk skade, som skal afhjælpes. Nivi Heilmann i Fremsen, Inuit Ataqatigiit, tak til dig. Det er nogle hårde sager, vi er i gang med at drøfte. Jeg skal blot påminde, at man kan kontakte Tusanger. Jeg er sikker på, at Tusanger kan henvise videre til det rette instans. Du har markeret. Yes. Ja, man skal også arbejde med forebyggelse. Vi har nogle kommunerne. Der har været nogle kurser, som måske vi har glemt, kurser, der kan hjælpe familier til at stå stærkere. Og det er en af ting, som vi kan fortsætte med at forvalte. For eksempel Mio har også har foreslået, at man kan gøre noget, inden det er for sent, og forebygge og have en tidlig indsat og være også inden for kommuneanliggender. Pelle Broberg, du har markeret. Og
Det er selvfølgelig hårdt at snakke om det her, og det bobler op. Men i forhold til det her område, vi har udarbejdet en hel masse rapporter, vi kender til statistikkerne, det er lige præcis, jeg snakker om. Vi skal gå ud fra det, vi allerede har, så siger vi, at der er en sammenhæng med alle de her problemer, og allerfleste kommer på baggrund af boligområdet. Hvis du ikke har et ordentligt hjem, et trygt hjem, så ved vi, at der kommer nogle udfordringer. Det er ikke altid tilfældet, men det er i allerfleste tilfælde, er det meget afgørende at have et hjem. Det er et Arktis, vi lever i. Det er koldt udenfor. Vi kan ikke undgå et hjem. Og dem, der bor i døgninstitutionerne, det har det hårdt, så vi bliver nødt til at hjælpe de eksisterende familier og sikre, at at i Grønland borgerne har ret til et hjem. Det skal vi sikre med Naleaq. Aqarøya Mesen, du ser som, at du tænker på noget. Ja, hvis vi kigger på de seneste år, så står vi ret godt velfærdsmæssigt i forhold til resten af verden. Men hvis vi kigger på den påvirkning, der sker fra andre lande, altså vi var selv i Aqarøya i sidste år, og der kunne man se, at der var folk, der sov på gaden om natten. Og jeg håber aldrig, at vi kommer i samme situation. Fordi når vi tænker på velfærd her i landet, det vi kan gøre, det er, at når det handler om vores børn, så skal vi ikke kun tænke i kroner og øre. Og her tænker jeg mest på, fordi der er nogen, der siger, at der er alt for mange børn, der bliver anbragt uden for hjemmet, og det koster alt for meget. Men hvert uge, så bliver der rykket for flere pladser. Vi ved godt, at det er den aller sidste mulighed, og den bliver brugt som aller sidste mulighed, når forældrene får frataget deres børn. Det er det, vi skal gøre som aller sidste udvej, men vi må også erkende, at der er behov for det. Og det er for børnenes fremtids skyld, at vi er nødt til at hjælpe dem. Aqarøya Jeremiasen, tak. Nivi Efremsen, IA, du har markeret. Ja, når man snakker om de her døgninstitutioner, så siger man, at det er den sidste mulighed, eller sidste udvej, det ved vi godt. Men de her plejefamilier, det er også dem, som giver rigtig meget til samfundet, og det er dem, som giver meget af sig selv for at drage omsorg for barnet, og deres vilkår og rammerne, de rammer, som vi udstikker for plejefamilier, dem er vi nødt til at forbedre. Den løn, de får, og så videre, når man snakker, altså de skal også have mulighed for supervision, for at snakke med nogen. De bruger rigtig mange ressourcer på at prøve at finde nogen at snakke med. De forhold er vi nødt til at forbedre, fordi det er også dem, som løfter rigtig meget i samfundet. Nivi Heilemann Efremsen fra Inuit Ataqatigiit, tak. Vi kan ellers føre debatten langt videre omkring det her emne. Jeg kan se 6 kandidater, som gerne vil arbejde sammen om børns tarv. I stiller rigtig mange forskellige forslag, og I har med rigtig mange forskellige meninger. Jeg er spændt på at se efter valget til Inatsisartut, hvordan I har tænkt jer at arbejde videre med det her. Afslutningsvis vil jeg gerne spørge jer. Når I begynder at arbejde som Inatsisartut, hvad vil I så gøre for at sikre, at børn bliver beskyttet? Er I klar til at arbejde sammen om det? Ullaq? Aima Svensson, vi starter med dig. Ja eller nej? Når der er tale om børn, så vil vi altid arbejde sammen. Anna Wangenheim, Demokraterne? Ja. Aqarøya Mesen, ja.
Pelle Broberg Nalerak. Det kan aldrig være nej. Det er et kæmpe stort ja. Jes Svane Simut, ja. Jeg vil også gerne kigge på Mius forslag. Nevi Heilmann Efremsen, Inuit Ataqatigiit. Selvfølgelig ja. Vi har været igennem mange ting under den her valgdebat. Husk, at hvis du har behov for det, så kan du altid rette henvendelse til Dusanga. Dermed skal vi til at slutte for den her valgdebat. Tak til alle jer, der har fulgt med i den her valgdebat. I morgen aften så har vi igen debat ud fra en overskrift, hvor det skal handle om erhverv. Og det er i morgen kl. 19.30. Vi håber, at I kigger med igen. Tak.